Og det er dejligt at se, at du er sådan en stor, flot dreng. Voksen, godt på vej. Og jeg har sådan en lille hilsen, som jeg vil læse op. Kære Jacob, når vi fem fra Shanghai ikke kan deltage her på din helt specielle dag, så vil vi tælle os leret, så træder man ind i de voksnes rækker. Men vi synes nu, at alt det kedelige, som man skal som voksen, gerne må vente lidt. Der er mange år, hvor du gerne må være Jacob, helt som du plejer. Når man er 13 år gammel, så kan man næsten ikke vente til man bliver 16. Og så har man lyst til at blive lidt ældre, end man er. Når man er 16 år, siger man, at man er 18 eller 19. Men når man så er 29, så gider man slet ikke snakke alder mere. Så man ønsker sig, at man var 21 igen. Så nyd hvert år, du er teenager. Nyd, at der stadig er lidt barndom tilbage. Der er meget, du kan være stolt af, og at være en god storebror over for Jesper, er noget af det, vi alle kan se, at du er. Og noget, vi alle synes, du kan være specielt stolt af. Det kræver sit at være storebror, hvordan frækker. Nogle gange skal du være storebror, der passer godt på ham, eller opdrager ham lidt. Nogle gange skal du være hans bedste ven, og nogle gange skal du være Jacob, der ser lillebror som en superstjerne på fjernsyn. Det er ikke altid nemt at være så mange forskellige Jacob'er, men ved du hvad? Ingen kunne gøre det bedre end dig. Du burde få en storebror guldmedalje. Vi ved, du også har gode venner, og at gode venner er noget af det bedste, når nu man bliver teenager. Med dem skal du lære at blive voksen, og de hjælper ikke at kæmpe imod. I bliver voksne ligegyldigt hvad. Med venner og familie skal du igennem en spændende, lærerig og sjov ungdom. Alt hvad du gør, skal helst kunne gøre dig glad. Og husk på, at på din tur op i de voksne rækker, er det vigtigt, at du bliver ved med at grine og beholder dit gode humør. Selvom du i årene fremover skal til at opleve gode og mindre gode ting, så er alting meget nemmere at klare, hvis man kan grine af det gode. Også grine, når det mindre gode er overstået. Uanset hvor du kommer i verden, kan man altid klare sig bedre med et smil på læben. Vi ønsker her fra Kina, at du og din familie får en dag, I vil huske i lang tid fremover. Og vi ser frem til at se dig til sommer igen. Får du lyst til at komme til Kina igen, så er du og din familie altid velkommen. Vi vil gerne rejse jer og ønsker Jacob et trefoldigt liv, så højt, at vi kan høre det i Shanghai. Så nu vil jeg gerne have, at I rejser alle sammen. Så er det sikkert. Jacob, længe leve. Hurra! Hurra! Og så er det lange.